simpelthen fuldstændig vanvittigt her, mand. Det er ude midt i ingenting. Jeg skulle fandme sejle så langt for at komme hertil. Her er de ingen ordentlig strand. Ingen mad. Nej, ingen mad. Men de har godt noget varme ting og sager her, for satan, jeg helvede godt. Det er meget varmt at gå her. Jeg går ned uden sko. Ja, det er lidt svært. Nå. Hilsen fra Thailand. Hej, Ronny. Ronny. Hvad laver du? Hvad købte du selv? Goddag. De siger, at der er noget vand her rundt omkring. Men om det er værd at bade i, det skal vi lige have styr om. Det er nogle bambushytter, man bor i. Bambushytter. Ingen franskmænd. Det er lækker. Hvad vej skal vi? Bare gå den her. Det ser sgu egentlig meget hyggeligt ud. Men det er vel et pool, vi er kommet på. Pool, det kan du få i Chiang Mai. Koster 1000 baht i timen. Ej, det sagde du bare, ikke? Se, der er vand herude. Ja, det har du set, det var postkort en gang. Det hedder Pippi Islands, drenge og piger. Og det er helt godt. La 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 la. Her skal vi ud og bade sådan lige om lidt, faktisk. Det er svoger og søster, der lige er på besøg. Ja. Det er lidt bedre end Lillebælt. Men Lillebælt, det kan også være godt. Det er godt. Moin.